Jeg har altid vidst, at Jørgen han var min far. Men jeg har også altid skammet mig over det. For Jørgen han var selvglad, grådig og hensynsløs. Derimod har jeg altid beundret min onkel Kim. Han var et godt menneske. Det er også derfor, jeg har valgt at skrive ind til Folketinget, for at se, om vi ikke kunne få lavet en dag, som der kunne offentliggøres som den officielle Kims dag. Hvor man gav børnene fri fra skole, og man får hinanden chips og snacks og popcorn og alle mulige Kims produkter. Man kan give hinanden alt muligt om, og alle er glade og smiler og danser. Vi skal tilbage til rødderne, eller rettere sagt kartoflerne.